Hvis man skal tilbagelægge forfærdeligt mange kilometer i sin sommerferie, så er det lidt sjovere at gøre en speciel bil. Ligesom den her BMW M6. Den tredje generation her, den blev introduceret tilbage i 2012 ved Genève Motor Show. Og den er 20 kg lettere end en M5'er, hvilket skyldes vægtbesparende elementer selvfølgelig, ligesom carbontaget her. Og den er 140 kg lettere end den gamle M6'er, så den har tabt sig. Men selvom man har sådan en fin M6'er her med et aktivt M-differential, der sikrer fuld udnyttelse af de 560 hestekræfter, man nogle gange har for en 4,4 liters V8 benzinmotor selvfølgelig, med to turboer, der næsten har 700 Nm, næsten 680 Nm for 1500 omdrejninger og til over 5000, så bygger man jo selvfølgelig stadigvæk gerne lidt på alligevel. Så på den her, der sidder der carbonkeramiske bremser, der bremser selvfølgelig meget bedre end de almindelige, og samtidig er 50% lettere end de her almindelige M-compound bremseskiver. Men så har den selvfølgelig også en M-driverpakke, der hæver topfarten fra 250 til 305 km i timen. Og som om det ikke var nok, så skal vi selvfølgelig også lige det sidste med, for den her bil, den har også M-competition-pakken, der både hæver ydelsen og blandt andet giver den en anden udstødning. Den her Competition Package, den forøger ydelsen, du får et mere direkte styretøj, og så får du også en rigtig, rigtig hård sportsundervogn. Den er 10 mm lavere end den almindelige M6, og du kan så gå ind og ændre imellem Comfort, Sport og Sport Plus, kan du vælge. Lige meget hvad, er den rimelig hård, og det er altså en 2 tons tung bil, den her, selvom den måske ikke helt føles så stor, når du rigtig ligger og giver den gas. Yderligere så kan du gå ind og ændre i motorresponsen, der kan du også gå imellem Comfort, Sport og Sport Plus. Og det samme det gælder som end også for styretøjet og den 7-trins dobbeltkoblingsgearkasse. Motoren er lidt af et monster med sine 560 hestekræfter, men Competition Package den giver som sagt lidt ekstra, så man har 575 heste, det er 15 heste yderligere. Og det har man fundet ved at øge turbotrykket i det øvre omdrejningsområde. Og motoren her, den kan som også tage 7.200 omdrejninger i minuttet. 0-100 km i timen er klaret på 4,1 sekunder med Competition Package, hvilket er en forbedring på 0,1 sekunder. Og kører man fra 0-200 km i timen, ja, så forbedrer den her pakke accelerationstiden med 0,2 sekunder. En anden fed detalje ved Competition Package, det er udstødningen, som der er blevet modificeret, således at M6'eren nu lyder meget federe. Du behøver ikke at sidde og rode med alle de her indstillinger hernede, fordi op på rattet, der har du to forskellige indstillinger. I M Dynamic Mode 1, hvor den gør bilen lige lidt mere sporty til hverdagen, så kan du hurtigt komme op i det og dermed få det lidt sjovere. Eller også så er der selvfølgelig også det her 2'eren, M Dynamic Mode 2, hvor det er, at den går ind og lader dig lege lidt mere med bagenden og bliver i det hele taget en hel del mere livlig, men du bliver hele tiden stadigvæk reddet, hvis du bliver lidt for overmodig, fordi at den har altså ikke givet slip på det hele. Men nok om dynamiske køreegenskaber, fordi hvis man skal kunne holde ud og køre i en bil på sommerferie og køre rundt i den flere tusind kilometer, ja, så skal den altså også være komfortabel. Og det er M6 med Competition Package ikke. Selvom du putter den i komfort, så er den altså ret hård, og det er specielt ude på landevejen her i Italien, hvor alle folk generelt bare kører lidt frisk til, og du er nødt til at følge med, jamen, så bliver den simpelthen bare lige lidt for hårdkogt, vil jeg nok sige. Men ude på motorvejen, så fungerer det faktisk rigtig fint i det her Comfort Mode. Og når man så ellers kigger rundt inde i kabinen her, hvordan man ellers kan nyde carbon, lækre lædersæder med god støtte, og rattet her, der er fuldstændig fantastisk. Et kæmpe infotainmentsystem, hvor der du kan tilkøbe forskellige ting, BMW Online mener det hedder sådan noget den stil, så jeg kan sidde og kigge, hvordan vejret bliver her de næste dage, hvor jeg ligger og kører rundt, og et fantastisk godt infotainmentsystem, der kan lede mig hen til det nærmeste supermarked, som jeg ikke ved, hvor jeg er, eller lede mig hen til en interessant vingård. Og en anden sjov detalje, når det er, man ligger og kører rundt her på bjergvejene og ligger og koncentrerer sig også om at kigge lidt rundt omkring og nyde områder, jamen så er det, når man har BMW Head-Up Display her, så får jeg alle informationerne, såsom hvor hurtigt må jeg køre her i området, det har den læst, hvad kører jeg, og sågar også, og sågar også den her navigation, der bliver smidt op i forruden, så det er altså super, super smart.
på mange måder tror jeg, at BMW M6 er den optimale roadtrip-bil, hvis det skal være en coupé. Jeg kunne sagtens finde en coupé også, hvor jeg havde det endnu sjovere. For eksempel en Jaguar F-Type, der med sin lyd er fuldkommen fantastisk. Men så står man med det her problem med, at man har 150 eller 180 liters bagagerum, og hvis du har børn, jamen så får du aldrig nogensinde smidt dem ind på bagsædet, for der er simpelthen ikke plads. Men det er der en BMW M6. Og så er den til med også sjov og lyder sindssygt godt. Thank you.